God eftermiddag og velkommen til Nordre Skoles pressemøde for brutotruppen af Nordre Skoles herrefodboldhold. Jeg vil starte med at præsentere den 20-mand store brutotrup, som bliver sorteret ned til på kampdagen 14 spillere. Som I ser, 20 spillere og vores line-up, som består af en defensiv 4-4-2 med sweeper. Første spiller på holdet er det selvskrevne valg. Keeperen fra Grimstrup, manden med gribehandsken, Herr Holtensen, Christoffer Holtensen, et sikker valg, en sikker skanse. Spiller nummer 2 er den lynhurtige og med et blik for det defensive sweeperen, Kasper Brun. En mand, som forstår at læse angriberens opspil. Så har vi så Anders Terry Søkilde, en defensiv kæmpe, som i den grad forstår at sætte sig i respekt. Og når vi taler om respekt, så er den selvskrevne Kasper Hansen jo en mand, som aldrig trækker sig fra taklingerne, som vi regner med i den grad kan gå ind og sætte sig i respekt over de tynde angriber fra bakkevej. En mand, vi forventer os meget af, Anders Biel, søn af tidligere IFB topscorer Mogens Biel Pedersen. Vi forventer dog ikke, der er så mange mål i støvlerne fra ham, da han besidder defensive pligter for vores hold. Derimod forventer vi måske mål fra manden med den gyldne støvle, Daniel Dick Pedersen. En sparketeknik, en overjordisk sparketeknik, som vi forventer os meget af på midtbanen. Så har vi dribleren fra Grimstrup. En boldekvilibrist af en anden verden, som virkelig formår at løfte de tekniske detaljer op til et uhørt højt niveau. Desværre pt. Skadet, så måske han er en af dem, der desværre falder fra. Simon Husted. Så har vi Niklas Hygum, en mand med et humør, som virkelig bringer noget gnist og glæde ind i kamptruppen. En meget vigtig funktion på fløjen. Forventer vi os meget af igen. Så har vi Martin Benten og Luxhøj. Torten Støvlen, som han også bliver kaldt. En mand med mål, det viste han sidste år. En af de meget erfarne på holdet, som har kamptræning for sidste år. Martin Luxhøj. Så har vi Kasper Holm. Topangriberen, spidse og anfører for holdet. En mand, som skal samle tropperne og score målene. Så har vi holdets tier, Christian Madsen, også kendt som Christian Frydensberg Madsen, søster til en tidligere kæmpe på holdet, Nina Frydensberg Madsen, selvfølgelig på dameholdet, men desværre pt. Skadet, men ham, som skal forbinde forsvar og midtbane og angreb. Meget vigtig funktion. Så har vi en ny mand, der er kommet ind i holdet. En stjernen fra Grimstrup. Benjamin Aagaard Lauritsen, som fremragende defensiv spiller. Med et hurtigt antrit af en anden verden. Nikolaj Lodal Madsen. Endnu en fremragende dribler. Det må være noget, der er i drikkevandet i Grimstrup, som vi nyder godt af her i Nordre. Glad for, at han kan komme på hold med hans gode teknik. Så har vi en bobler. 8. klasses bobleren. Michael Nielsen, holdets wonderkid, besidder et lækkert antrit og dribleevne, tekniske detaljer. Så ham forventer vi meget af. Kasper Hansen, en fremragende bak, en styrmand i bagkæden. Også 8. klasse.
Så har vi Sebastian Uhrenholt. Endnu en bak. Meget forudseende i sit spil. Flere meter foran sin modstander, grundet sit blik for spillet. Mikkel Madsen. Endnu en bobler for 8. Fremragende teknik, en fighter-evne, forventer vi også en del af. Så har vi Nikolaj Romario Kallesen. Et fremragende frisparksteknik. Uundværlig for enhver hold. Og Jens Klint, som forstår at fordele bolde mange steder. De korrekte steder heldigvis. Også en bobler, men en potentiel stjernespiller. Og ikke mindst Anders Nielsen. Folk på banen vil jo tro, at han er fra 10. klasse med den fysik. I virkeligheden så er han en 8. klasses elev. Virkelig en spiller, som vil kunne sætte sig i respekt over for modstanderen. Specielt på midtbanen, hvor han er tiltænkt en plads. Ja, det var præsentationen af truppen. Mød op på efterskolens baner den 16.9. kl. 12.00, hvor vi agter Lammetæve Bakkevejens Skole. Spørgsmål?